Hej, skønne plantefolk, og velkommen til Det Gule Køkken. Mit navn er Therese, og jeg er ret vild med planter. Denne her video den kommer til at handle om de fugtgivende planter. Og det er sådan, at alle planter kan inddeles på tre forskellige energiskalaer. Og det har jeg talt om i en anden video, så det vil jeg kun sige ganske få ord om her. De tre skalaer er opkvikkende, bedøvende som den første skala. Den næste skala handler om, hvorvidt en plante tilfører varme til kroppen, eller den afkøler kroppen. Og den sidste skala handler om, hvorvidt en plante tørrer kroppen ud, eller om den giver fugt til kroppen. Alle planter befinder sig på de her tre skalaer, men nogle af dem er neutrale. Så for eksempel kan en plante være neutral i forhold til, om den er opkvikkende eller bedøvende. Og så kan den være fugtgivende på den næste skala, og så kan den være for eksempel varmende på den sidste skala. Så alle de medicinplanter og teplanter og alle de planter, vi overhovedet kender, de befinder sig et eller andet sted på de her tre skalaer. Og de planter, jeg gerne vil tale om i dag, er de planter, der befinder sig i den fugtgivende ende af skalaen, hvor planter enten udtørrer af neutrale eller kan give fugt til kroppen. De fugtgivende planter indeholder alle sammen planteslim. Og man kan simpelthen genkende de her planter på, at de, når man kommer dem i vand, bliver en lille smule sådan slimet i det. Og det er det her planteslim, som bliver trukket ud i vandet, når de bliver fugtige. Planteslim består af polysaccharider, og de opløses rigtig let i vand. De går også rigtig let i stykker, så nogle af de her planter, deres planteslim bliver simpelthen ødelagt, hvis de bliver kogt. Det gælder for eksempel lægestokroserod. Man kan selvfølgelig sagtens bruge planten i en teblanding, hvor der skal kogende vand på. Men hvis man virkelig vil udnytte lægestokroserodens indhold af planteslim, så er det bedst at lave en kold infusion, og det gør man simpelthen ved at komme noget lægestokroserod i et glas, så kommer man vand på glasset fra hanen, og så stiller man glasset med et låg over i køleskabet og venter en 6-8 timer eller hen over natten. Og så har man en kold infusion på lægestokroserod. Og lægestokroserod er rigtig god til mavetarmkanalens slimhinder, hvor den tilfører god fugt. Så hvis man f.eks. døjer med forstoppelse, kunne man prøve lægestokroserod. Så er der nogle af de her planteslimer, de kan sagtens tåle at blive varmet op. Det gælder for eksempel lindeblomst. Jeg drikker selv infusioner på lindeblomster, og dem laver jeg med kogende vand. 30 gram plantemateriale og en liter kogende vand, og så trækker det en 6-8 timer ude på mit køkkenbord. Og når det har gjort det, så kommer jeg det hele i køleskabet, og så trækker det yderligere 6-8 timer i køleskabet, og så filtrerer jeg selvfølgelig derefter plantematerialet fra, og så har jeg en infusion, som udnytter et bredere spektrum af lindeblomstens gode egenskaber. Og fordi jeg har infusionen stående i køleskabet til sidst, så får jeg også trukket meget af det her gode planteslim ud af planten. Lakridsrod for eksempel, lakridsrods planteslim klarer sig fint med kogende vand, og det er ret hurtigt trukket ud af roden også, så derfor så kan man simpelthen bare lave sig en helt almindelig kop te med lakridsrod, og på den måde får man de gode planteslimer ind i kroppen. Når det er en god idé at kende til de her urter, så er det fordi, at vi her i den vestlige del af verden har en tendens til at tørre ud. Og udtørrethed, det viser sig jo ved for eksempel tør hoste eller hud, der sprækker, og hår, der bliver tørt at se på. Men det kan også være for eksempel gentagende forstoppelser, kan også være forårsaget af tørhed. Så alle de her tørre tilstande i kroppen har en tendens til oftere at opstå, når vi lever på en måde, hvor de meget maskuline energier får mest plads. De fugtgivende planter, de hører til de feminine energier. Og det vil sige, at selvfølgelig de er fugtige, og denne her fugtighed og vand og sådan hører jo til de feminine energier.
men også sammen med ro og hvile, søvn og mørke. Det her med at være i stillstand og nogle gange acceptere, at tingene er i stillstand, er alt sammen feminine energier. Og den verden, vi lever i her, den her vestlige verden, har jo en tendens til at være meget fokuseret på de maskuline energier, som er handling og handlekraft, og vi skal få tingene gjort, og vi må endelig ikke lytte for meget til vores følelser, vi skal være logiske, vi skal være rationelle, og så videre og så videre. Og måske får vi ikke lige sovet nok, fordi vi skal nå alle de her ting i løbet af dagen, og måske får vi ikke lige givet os tid til at falde ordentligt til ro om aftenen. Og så er det simpelthen, at vi kan opleve denne her tørhed i kroppen. Hvis man er til sådan en lidt mere nede på jorden forklaring, så kan man sige, at det, at vi er så meget indendør, ofte i dårligt indeklima, det tørrer faktisk også vores slimhinder ud. Og hvis man ikke lige får drukket nok vand, eller man måske drikker meget, meget kaffe og te, som godt kan have en tendens til at drive vand ud af kroppen, så kan vi selvfølgelig også få brug for de her fugtgivende planter. Og de fugtgivende planter, de hjælper kroppen med at holde på fugt. Så man skal selvfølgelig stadig drikke en masse vand, for at have noget fugt, kroppen kan holde på. Man kan selvfølgelig drikke de her urter enkeltvis, som det var tilfældet med de tre, jeg har nævnt. Men man kan faktisk også bruge dem i forskellige teblandinger. Og der vil de sådan, ofte vil de balancere teblandingen, fordi mange af de urter, vi bruger i teblandinger, mange af de urter, vi bruger medicinsk, har en tendens til at tørre kroppen ud. Og derfor kan det være godt at balancere sine teblandinger med nogle fugtgivende urter. I den forbindelse skal man være opmærksom på, at planteslimerne i de her fugtgivende planter, de reagerer med tanniner. Og tanniner finder vi for eksempel i agermåne, løvefod, hindbærblade og rosenblade, men også i mange andre planter. Det er det, vi også kalder garvestoffer. Og de reagerer og fælder ud, og det betyder, at kroppen så ikke længere kan få gavn af planteslimerne. Det samme er tilfældet med de meget mineralholdige planter, som for eksempel brændenælde, hindbærblade og bynke. De er alle sammen meget mineralholdige, og det samme sker. Det fælder ud med planteslimerne, det reagerer simpelthen med planteslimerne, og så kan kroppen ikke få nogen nytte af det. Man kan dog godt lave teblandinger, hvor man blander nogle af de her tanninholdige eller mineralholdige urter med de fugtgivende urter, for at skabe den her balance. Men man er så nødt til at komme lidt ekstra af de fugtgivende urter i blandingen, sådan at når reaktionerne mellem planterne sker, så vil der være noget tilbage af det her planteslim, fordi alle tanninerne og mineralerne er fældet ud. Man skal bare være opmærksom på, at man så ikke får man ikke får gavn af alle de egenskaber, alle de plantestoffer, der er i de forskellige planter, man bruger i sin opskrift. Og de fugtgivende planter er hindeagtige astragel, som hedder Astragalus membranaceus på latin. Så har vi aloe vera, og den hedder bare aloe vera på latin. Så har vi kakaonips, og kakao den hedder Theobroma cacao. Så har vi fuglegræs, Stellaria media. Og så er der snærleklokke, Chrysanthemum pilosula, kulsukker, Symphytum officinale, kvikgræs, rhizome, Elymus repens hedder den, bukkehundsfrø, Trigonella phoenicum grecum, lakridsrod, Glycyrrhiza glabra, lindeblomst Tilia, lægestokroserod, Altea officinalis, filtet kongelys, Verbascum tapsus, havrestrå, Avena sativa, persille, Petroselinum crispum, rødkløver, Trifolium pratense, kanel, cinnamomum, viol, viola, vejbred, plantago og inderbarken af rød elm, Ulmus rubra. Det er sådan en liste over de sådan mest almindelige fugtgivende planter. Det var det for i dag. Nu er vi nået til den obligatoriske disclaimer. Planter kan slå dig ihjel, hvis du ikke ved, hvad du foretager dig. Så det er ret vigtigt, at du selv sætter dig grundigt ind i de forskellige planter, inden du giver dig i kast med at indtage dem.
Det er heldigvis yderst sjældent, at folk dør af at have indtaget planter, men både langtidsindtag og korttidsindtag af forskellige planter kan skade kroppen, og det er vi selvfølgelig ikke interesseret i. Vi er interesseret i, at planterne kan hjælpe os med at helbrede vores krop, hele vores krop, understøtte, at vores krop har det godt. Så det betyder, at man er simpelthen nødt til at sætte sig grundigt ind i de forskellige planter, man arbejder med. Og der er rigtig mange planter, som er helt og aldeles uskadeligt uden særlige bivirkninger. Men der er også planter, hvor man er nødt til at være meget forsigtig. Jeg har for eksempel i dag nævnt kulsukker, og kulsukker er en omdiskuteret plante. Der findes flere forskellige arter. Den jeg har nævnt er lægekulsukker, og lige præcis lægekulsukker er muligvis kræftfremkaldende. Nogle bruger så alligevel indvortes en krydsning af flere forskellige kulsukkerplanter. Men jeg gør det for eksempel ikke selv. Jeg vil ikke selv bruge kulsukker indvortes, for jeg synes ikke, at der er grund til at tage den risiko, at den kan være kræftfremkaldende. Så jeg finder simpelthen bare nogle andre planter, som har nogenlunde samme egenskaber, og bruger dem i stedet. Jeg har også nævnt lakridsrod, og lakridsrod kan forstyrre hjerterytmen, så man skal passe på med sit indtag af lakridsrod. Undersøg, hvad du gør, og hvad det er for nogle planter. Der kan også være særlige allergier eller andet at tage hensyn til, og det skal man selvfølgelig altid tænke over. Generelt skal man jo bare altid tænke sig om, når man arbejder med planter. Ja, men det var alt for i dag. Tak fordi du så med. Hvis du har lyst til at se nogle flere videoer om planter og alt muligt andet fra Det Gule Køkken, så giv et like, og jeg håber, vi ses.